Jamen det her det er anden gang, at jeg får et barn, og jeg synes bare, at min krop den trængte til at blive rørt endnu mere den her gang, end den gjorde første gang. Så for at få en grundform tilbage igen, og få ens krop lidt tilbage. Selvom underviseren siger, at man skal vende sig til, at man har fået en anden krop. Så få nogle gode input til nogle øvelser. Jamen altså, man får jo en god omgang motion, når man bliver rørt, og der er også noget socialt samvær. Nu er der en fra min, eller to fra min mødergruppe, der deltager også. Så har man også noget at være sammen om. Og ja, så det der med, at er det nogle øvelser, man kan lave derhjemme også, synes jeg også er rart. Så man er sikker på, at man ikke gør noget forkert. Altså at få nogle fagfolk, der fortæller, hvilke øvelser man skal lave, synes jeg betyder meget. I stedet for, at man bare går i gang selv, uden helt at vide, hvad man laver.